så er vi afsted for sidste gang i år, for at se, om der er noget hjemme i gravene. Den gør tydeligt tegn på, at der har været noget hjemme. Men når den kommer ned i graven, siger den ingenting. Så den er lige rundt og kontrollerer de andre huller i den her store naturgrav. Der var ikke noget hjemme, så vi kører videre til den ny store naturgrav. Og igen ud og kigge på hullerne. Vi har lige speedet tempoet op her. Jeg synes, den gør det rigtig godt med at lige kigge lige ned i hullerne og videre, hvis den ikke kan se noget. Og det viser sig også, at den er tom. Vi er kommet ny sted hen, også i en naturgrav, eller kompleks. Den viser også tegn på, at der er noget hjemme. Så må vi se, om vi kan få noget ud af den her. Hvor er han henne, hvor han giver fra? Samme sted? I dag har vi lånt en anden pejl. På den her kan vi se helt præcis, hvor mange meter hunden er væk. Her kan du se på tallet, at hunden kommer lige ind under mig på 1,8 meter. Og derefter render væk igen. My. Jeg kan ikke rigtig sætte dyret derinde i graven, og den kan heller ikke rigtig få den smidt ud. Og til sidst bliver den så træt, den ikke rigtig gider mere, så vi stopper med at bruge den og tilkalder en ny hund. Her kan I se en anden modelpejl, hvor du ikke kan se afstanden, men du også kan pejle helt præcis, hvor hunden sidder. Han pejler frem til, at hunden sidder mere eller mindre samme sted, som vi også havde pejlet hunden til at sidde en par gange. Jeg henter skoven, jeg holder lige heroppe. Vi ser lige, hvor hunden sidder nu. Den er flyttet sig en lille smule, men nu ser det ud til, at den sidder fast igen. Så vi beslutter faktisk for at køre klar til at grave. Og så begynder den faktisk med at flytte sig. Vent.
Ja, det var godt. Hånd hen. Ja, kom ind. Det var godt. Her kan du se, det er slået. Man skulle lige have revet væk fra graven og være sikker på, at der ikke kom en hund op lige ved siden af den. Kom, Jan. Hvad? Jeg har taget sådan. Jeg har taget sådan. Jeg tror, han heldigvis ikke springer ud af i stedet for. Jeg har taget sådan. Derovre. Jeg var lige derovre, så tror jeg, den ser ham, så springer han ud af i stedet for. Han kunne ikke skyde sig derud. Hvis den der kære hund kom op, jo. Ja? Ja, det er lidt sjovt. Ja, hvad fanden er det? Jeg har hørt det også, at jeg er ikke så langt nede. Nej. Det var derfor, fordi hun havde standet den der på et tidspunkt. Ja. Og så der, så tænkte jeg, så måtte det jo være noget sådan lige. Ja, men der det har været nok bare lige at flytte og grine til, at den har rykket sig. Ja, lige præcis. Ja. Den anden hund får også lige revet præsenteret. En flot tæve på 7 kilo. Så gik turen videre til nogle flere grave, se om der er flere hjemme. Heller ikke noget hjemme i den her. Vi var rundt og se til cirka 20 grave, både natur- og kunstgrave. Det var den sidste dag på reguleringsjagt. Det blev den ene tæve på 7 kilo. Så det var rigtig fint. Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.